Jeg vil i denne video vise, hvordan man som alarmvirksomhed kan få flere bookinger i kalenderen. Man kan implementere en formular på ens hjemmeside. Det kunne være en med til den her, hvor at man leder brugeren igennem formularen. Det kunne være, at man spørger om det her ejendomstype. Det er villa. Antal kvadratmeter, det er 140. Hvad skal der sikres imod, og hvilken sikring ønskes? Det er indbrud, videoovervågning, adgangskontrol. Hvor mange antal døre og vinduer er der? Der er 12. Har du allerede sikkerhedsforanstaltninger mod brand? Nej, det har jeg ikke. Timer i døgnet, din bolig står tom, det er 10 timer. Har der været indbrud hos dig selv eller i nabolaget? Ja, i nabolaget. Har du indendørs kæledyr? Ja, det har jeg. Er du flyttet for nyt? Nej, det er ikke. Og næste. Så skal boligejeren taste sin adresse her. Det, der sker nu, det er, at nu går Hophus ind og søger i alle sælgeres kalender for at se, hvem er nærmest den her adresse og hvornår. For eksempel tirsdag den 10. juni, der kan vi se, jeg logger ind, så derfor kan jeg se, at demobrugeren Christian Eriksen, han har 0 minutters transport, 59 meter, og han kommer præcis kl. 11.05, men vi kommunikerer til kunden, at det er ankomst mellem 11 og 13. Lad os prøve at kigge i kalenderen her. Tirsdag den 10. juni. Det er Christian Eriksen, så det vil sige, at systemet har fundet hullet her. Christian Eriksen er i Klinteparken 3 i Karlslund og skal være på Vesterbrogade bagefter, og det passer perfekt ind her. Vi kan lige prøve at se torsdag den 12. Der er det Camilla Martin, og hun har 5 minutters transport. Torsdag den 12. Camilla Martin der, hun har 5 minutter. Det er fordi hun er i Solrød Strand og ender i Karlslund, så det passer også perfekt ind. Nu trykker jeg lige næste her, og så taster boligejeren lige sit navn, sit telefonnummer og sin mail. Og trykker book den valgte tid. Og så bliver der selvfølgelig automatisk genereret bookingbekræftelser, og kalenderen bliver opdateret og det hele. Vi kan prøve at se Camilla Martins kalender her. Vi opdaterer den lige med det samme. Og der kan vi se, der har aftalen lagt sig ind her. Og I kan også se, at vi regner transport mellem alle aftaler, og det er simpelthen for at sikre, at der er så korttidstransport på vejen som muligt, og så mange møder i kalenderen som muligt. Og så gør det muligt for alle kunder at selv betjene sig til et bookingmøde. Huller kan opstå, det har vi også et værktøj til. Under Calendar og så Optimization Tools, der kan vi simpelthen gå ind og kigge, er der nogle gaps i kalenderen, vi kan lukke. Nu analyserer vi gaps, og der har vi faktisk fundet et gap her på torsdag den 10. Der har Christian Eriksen et hul i kalenderen 11-14. Vi kan lige prøve at gå over til torsdag den 10. Kalender. Torsdag den 10. Christian Eriksen. Der er altså et hul her, og det er i morgen, for nu er det mandag. Det vil sige, hvis ikke vi får begyndt det hul her, jamen så er det bare spildtid. Så vi kigger. Systemet har faktisk fundet nogle aftaler længere ude i fremtiden, vi med fordel kan flytte. Den har fundet et møde, hvor der er 92 minutters transport, vi kan spare, og 112 faktiske kørte kilometer. Suggestions. Okay, jamen det er, at vi skal have en på triangel 45. Det er mødet den 12. Det kan vi rykke til den 10. og så bare vi ovenikøbet transport. Hvis kunden siger ja til det, så kan vi bare trykke reschedule og save. Og så kan vi prøve at se, hvad der sker over i kalenderen. På det hul, der er. Det er Christian Eriksen. Sådan. Så blev det hul faktisk fyldt ud med besøget her på trianglen. Og det var godt, fordi vi skulle være på Vesterbrogade 89 bagefter. Så på den måde, så er systemet her både med til at fylde kalenderen op med selvbetjente møder, helt optimalt i forhold til transport, men det er også med til at lukke huller i kalenderen, sådan så at man får optimeret dagen i morgen eller i den nærmeste fremtid.